har både Kent og Josefine og bedt mig om ikke at holde nogen tale i aften. Så det er jeg valgt at gøre. Det er meget rigtigt, hvad der bliver sagt. Jeg er kollega til den gode sergeant Miller, og kammerat betegner mig selv til som den gode flyverkonstabel Kent. Ikke min. Jeg synes ikke, at de her to familier de skal forenes på den måde her, uden lige at høre lidt om den sergeant Miller, som jeg kender. Den sergeant Miller, som er en rollemodel og en vejleder for de unge værnepligtige, der kommer ind i flyvevåbnet. En sergeant Miller, som vi alle sammen elsker. Det, jeg står med her, det er en meldingsblanket fra forsvaret. Det er et standardiseret værktøj, som vi bruger til at give en besked videre. Og der er en grund til, at det er lige præcis den her, jeg står med. Det er fordi, at jeg har fået samlet et lille sammensurium af erfaringer og citater og hilsner fra alle sergeant Millers sidste 3-4 værnepligtshold. Alle hendes gruppemedlemmer, alle de lyssky historier, hun har med dem, og alle de forfærdelige citater og ting, hun har gjort ved dem. Det er samlet det her til. Og det tænker jeg lige længe her, for at vi lige, for I også lige på den side af alle med, skal vide, hvad jeg er kommet ind i jeres familie. Og hvordan man kan gøre sig, når man nu er på arbejde. Jeg har et par historier, så har jeg et par hilsner, og så har jeg et virkelig langt digt, som I heller ikke skal snyde for. Michael Petersen, august 16. Det er godt, der står ansvarsfraskrivelse her på mit bevis, eller på min blanket. Og det er fordi, jeg godt vil starte med at sige, at jeg har taget det her godt for huset. Jeg er udbringerne, så det er hvad man skylder udbringerne. Det her, det er hendes elever. Det er de folk, der har brugt rigtig meget tid og været rigtig meget ude. Har haft rigtig mange søvnløse nætter sammen med nogle familier, der har sagt det. Og jeg har taget det en til en, censureret ingenting. Og så håber jeg, at jeg får lov til at tilbage. Jeg håber ikke meget. Så lad os smide os ud i nogle små historier her til at starte. Den første, som jeg har, det er Mini Lassen, der siger, jeg husker sygt, da sergeant Miller faldt i søvn af mig, faldt i søvn op af mig, i taxaen på vej hjem fra afsnittet. Hun savlede på min brune skjorte, og jeg turde ikke væk. Næste. Jeg husker, at sergeant Miller fik mig til at tømme min vanddunk ud over mit eget hoved i morgen. Jeg forstod aldrig, hvorfor jeg skulle være våd den dag. Mange hilsner og min mor. Ja. Ja. Jeg husker, at sergeant Miller læste op af de grå sider fra rapportbladet for os, før vi skulle sove, da vi var på øvelse. Det er de der sexhistorier bag. Ja. Hilsen er med i Fy. Jeg tror faktisk, det er et bedre sted end noget, lige at smide digtet ind. Det er 19 ting, som jeg synes godt om ved sergeant Miller, af Mini Petersen. Og det limer. Ja, det er godt limer. 19 ting. 19 gode ting ved sergeant Miller. De er altid dejlige humør, og i hårdt på løb. Dine evner til at finde vej. Du mener faktisk lidt om mig. Dit talent for at kaste med sten. Og dine velslagende ben. Du er aldrig forledet. Jeg holder af din dejlige barn. Hjertelighed. Din sunde fornuft og din henrivende luft. Sergeant Miller, dine øjne er så klare. Og din flotte figur, den er der bare. Er det måske resultatet af MFT? Jeg nyder at gå bag ved dig og se. Du er som leder født. Jeg er glad for at have dig mødt. Du er i din bedste år. En rigtig skov med dit frække røde hår. Jeg ønsker, at jeg kunne tage det her for det, men det er en grædende værnepligt, der har stået i silen af vejen og skrevet det her. Fordi det fik han ved over. Altså,
vise sine biler. Jeg tror også nogle elever, der synes, måske man er lidt sur. Det var det her bag. Den første, det var rart, at jeg ikke var den eneste, der kun kunne gro et lille skab. Hilsen nuværende sergeant Lyse. Sergeant Biler er okay, men jeg kan bedre lide, når hun forvandler sig til sin alder ego efter 10 øl, som vi kalder mandehandle. Der er mere testosteron og nosser i den lille pige, end resten af befalingsmandsgruppen til sammen. Hilsen flyverspecialist Rod. Til Clemens. Nyd din blegerøvede brud. Hilsen mine brud. Det er jo bare på det visse. Ikke syge budskab. Hvordan kan man undervise i orientering, når man er så ringe til at finde vej? Hilsen over sendt til. Hun var lidt en sur kæld. Godt, at man har fundet en, der kan holde hende ud. Hilsen min Hun er en rigtig hyggelig på kontoret, og jeg kommer til at savne min bil. PS. Held og lykke med rygestoppet. Hilsen. Oversand indhold. Det var de hilsner, som jeg har faktisk censureret en del i. Det var sådan lidt 50-50, om de kunne lide til sin biler, det kunne lige til at bruge med. Men jeg vil godt sige noget for mig personligt. Og jeg har jo kommet rigtig meget hjemme med både Josefine og Kenneth og sov på deres sofa. Ikke fordi jeg er husvild, men jo, det er fordi jeg er husvild. Og de har taget rigtig godt imod mig. Kenneth han laver mad til mig utallige gange. De har passet min søn. Og selvom de har siddet med ham på skødet og røget og tvunget ham til at tisse udenfor, så har de passet rigtig godt på ham. Og min søn er en mops. Altså, det ja, det var godt, det sagde. I er nogle af de få, som jeg har overladt. Jeg har også drukket ufattelig mange flasker rødvin hjemme der. Og lige fra jeg så jer to første gang, så vidste jeg bare, at det der, det er pot og pande. Det er toppen af, hvad man kan håbe at opnå og finde i en anden. Og finde en, der ligner sig selv, men samtidig er så forskellig, at man rent faktisk kan elske den person. Det er fantastisk. I har sat en standard for kærlighed, som jeg vil bruge resten af min tid på at prøve at leve op til. Ja. Jeg har ikke så mange nu. Jeg har faktisk kun en. Så det kan godt være, at det lyder lidt flest, når jeg siger, det er min bedste ven. Men du er faktisk også den eneste, der bare kommer nogenlunde ind, man skal. Du er den eneste kvinde, som jeg betragter som min ven. Og Kenneth, du er fandme min kammerat. Og jeg håber rigtig meget, at på trods af, at jeg lige har læst de her grimme ting som I skal huske, ikke var for mig, så håber jeg virkelig snart, at I vil sætte rødvin igen, for I to er fantastisk. Og jeg er så glad for, at I har taget mig med min navn. På trods af det, der står på det tale, som jeg lover. Jeg synes, vi skal rejse os, så skal vi give en kæmpe stor udfordring. Vi tager en biler og flyver over på stablen. Kenneth. Ingen liv. Wow! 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 Og så lange. Wow!